Hvad så alle sammen? Og velkommen til min egen modpack. I dag der skal jeg spille Marpack, som jeg kalder den selv for. Det bliver en erstatning for Ticket Light. Og lad os lige prøve. Okay, jeg er lige med. YouTube Gaming i stedet for Ticket Light. Nej, jeg har ikke plads til. Okay. For TK, sådan. Jeg vil gerne have en chest der. Nej, chill. Sådan der. Så skal vi da bare lige en sidste ting. Ticket Light. Sådan der. Lad os komme i gang. Jeg har sat nogle små mods ind. Jeg har sådan 21 omkring. Jeg er ikke rigtig sikker. Men det skal da ikke stoppe mig. Jeg har ikke mange mods, fordi jeg tænkte hellere have det kører ekstra godt. Men jeg har Minecraft Comes Alive. Og den er jo en rigtig god mod. Fordi kan vi jo få vores eget land. Ej, Wending Boots. Det står så lidt med. Hvad er det egentlig? Okay, det gør ingenting. Ja, yes, jeg har Walleye, eller hvordan det udtales. Ikke noget med de Wending Boots. Eller hvad bliver net? Nej, det vil blive dag. Uden pickaxe, wooden axe. Fint nok snart. Jeg skal lige sådan der. Kaktus. For jeg ved, jeg kommer til at skulle bruge det her område her. Okay, det giver skade. Kviksand. Hvad er de egentlig fra? Bare mere oprindeligt. Det er rigtig rart, jeg har den her oppe i hjørnet her, så jeg kan se, hvad jeg kigger på. Så det er rigtig fedt. Tree trap. Sweet sætning, ja. Materialer dig. Nummer 1. Ja, jeg tror ikke, at jeg har brug for den. Lige nu, fordi at... Nå ja, jeg glemmer lige at sige, jeg har Buildcraft på. I denne gang. Det er der ikke på en chance, som jeg lige spiller sådan lidt privat. Hvad hedder det? Sammen med mine venner. Ja, jeg har min server. På et eller andet tidspunkt, så tænker jeg, at jeg åbner den for jer derude, der ser med. Jeg ved ikke, hvornår. Men at vi er færdige med vores runde. Og der var lige en Jackspike. Nej, jeg glemte lige at... nej, er det gønnet? Nej, det er det ikke. Skal jeg lave den, Hammer? Selvfølgelig skal jeg lave den. Vi går til sådan nogle larte nu. Ja, fail. Alright. Sådan der. Kan lave 3 styks. Se. Masser. Jeg har ikke noget redstone. Det havde jeg skam. Jeg havde masser af redstone. Så tager det bare lige en... Det jeg havde cirka. Jeg aner ikke hvor meget jeg havde. Jeg havde bare mega meget. Lad os... Lad mig lige komme ind. Og lige få lavet en... Så. Nu burde det gå hurtigere. Ej! I skal ikke stå op af mine venner. Hus. Det var da nemt nok. Jeg har ikke nogen fakler, jeg gad ikke at have dem her. Ja, det går da hurtigere nu. Nu følger vi da til rimelig hurtigt.
Gotta go fast. Do. Gotta go fast. Gotta go fast. Okay. Er det ikke mit hus, så er det mit hus. Nogen er bange. Okay. Ikke nogen herude i baggården, nej. Passer på dig. Ved du hvad, din grimme dørsælger? Du skal ikke banke på mit hus! Det må være snart tid til at sige farvel. Ja. Det er ikke så meget for. Det er sjovt at optage mere. Skal lige siges. Jeg har virkelig savnet at optage mere, faktisk. Jeg skal lige sige til jer. Fordi jeg er rigtig sød. Jeg ved godt på jeres, der står noget. Oh my god. Der står noget helt andet med. Nej! Fint. Så vil det bare lige dem her. Jeg ved godt på jeres computer, der står der. Ham der Marlon, han har. Eller ikke Marlon. Det er Vale Gamer, han har der lige. Han har ikke så mange subs. Han har kun 15 eller sådan noget. Jeg har altså 21. Der er noget galt med YouTube for tiden, og jeg ved godt, hvis I ikke tror på mig. Og det er bare på grund af, at jeg gerne vil have tro, eller folk til sådan, jamen han vil bare gerne have folk til at tro, at han har så mange subs. Nej, jeg mener det faktisk. Jeg mener faktisk, at jeg har så mange subs. Hvad sker der med de dør? Nu skal jeg faktisk lige huske at gøre det ordentligt. Ja. Nu skal jeg faktisk lige tjekke noget. Ja, Industrial Craft. Dyr i den her modpack, jeg har. Nej. Det tror jeg, den er. Ja, det er den dyre. Oh my god. Jeg lige havde håbet på, at den var den billige måde at køre Industrial Craft på. Men det var det så slet ikke. Det var den modsatte, mand. Det var den dyre. Nederen. Ja, jeg ved godt, jeg bruger en økse. Det er fordi, jeg vil gerne træne mig i at bruge økser. Ja, men okay, en lille smule lag. Jeg ved ikke helt hvorfor. Den burde ellers være god til at optage. Den har optaget så mange videoer uden lag. Og min verden, der er lidt kuk. Ja, det er nok lige nu, der med køs, I guess. Ja, jeg bruger køs. Jeg kan sende, hvis jeg orker, og I gerne vil have dem. Næste episode kan jeg skrive, hvad for nogle mods jeg har. Og så kan I, altså jeg bruger ikke så meget tid ud af mine YouTube-videoer. I den der igen. Før jeg sådan lige får 50 subscribers. Så laver jeg ikke så meget ud af det. Endnu. Men jeg håber, at I nyder min lille omgang serie, jeg lige har. Og som sagt, det er i stedet for Ticket Light. Men altså, Ticket Light, det begynder at blive et gammelt spil. Ticket Light er så gammel. Jeg må følge med på moden. Som man siger. Jeg lige på mit hus her. Nå, det er mit hus. Godt. Sådan der. Så bliver halvdelen ud af dig. Smider lige 3 stykker kulin der. Smider den ind. Et stykke glas. Nu skal vi bare vente på den her måde. Jeg havde ventet på den her måde. 2 stykker glas. 3 stykker glas. Sådan. Pistons. Så. The start of something big. Okay. Fed achievement. Okay,
gerne i kommentaren positivt. Nå. Så. Hvor har jeg nu lagt den quarry? Altså, jeg mener, hvor har jeg lagt den? Typiske mig. Og der er den. Okay, jeg må huske, at den er mod min kaktusfarm. Boop. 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 Ja, jeg kører den bare lige nulle tulle på den her måde. Jeg glemte den! Hurtigt, Markus. Do it now! Så! Ja. Jeg er ikke vant til at se Corin på den måde, nemlig. Jeg er vant til at se der sådan en lille gemt. Piu! Piu, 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 piu! Pipesene og sådan noget. Men jeg vil faktisk runde af, tror jeg. Jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I så med i min modpack. Håber, I nød den. Sig til idéer af, hvad for nogle mods, jeg kan tage ind og andre ting. Og husk nu at subscribe til The Veiler Gamer. Sig, at jeg skal lave en sub special. Der er en 10 sub special på vej. Men den er ikke helt færdigredigeret. For jeg vil finde ud af, hvordan man gør tingene ordentligt. Ja. Jeg vil sige hej folkens. Hvis jeg lige kan få den her. Kan jeg lige. Okay. Nej, okay, sådan der. Hej folkens.